finde mit fucking buskort. Så har jeg fået det frugt, jeg skal have i dag. Jeg er en kæmpe idiot. Jeg er lige kommet ud af døren, og så kigger jeg og tænker lige, jeg skal lige se hurtigt se på rejseplanen, hvornår der er toget eller bussen, den kører. Og så er der 1 minut til, så jeg kraftedeme kommet til at kigge forkert. Og jeg tænkte, nu er jeg i god tid at gøre, så kan jeg nå til bussen. Så jeg kom til at kigge på, hvornår den kørte, og ikke hvornår jeg skulle gå herfra. I stedet for at kigge der, hvor den siger, at du skal gå hjemmefra der. Altså, jeg er idiot. Så ja, jeg skulle nå hele vejen deroppe på 1 minut, og det kan jeg ikke på nogen som utænkelige måder, at det tager 7 minutter eller sådan noget. Så jeg har været nødt til at bestille en taxa for at kunne nå ind. Jeg skal til Nyborg med toget, og så derfra skal vi køre ud til der, hvor fødselsdagen bliver holdt. Så kæft, jeg er en kejl. Jeg ved ikke engang, jeg tror ikke, at jeg har budt velkommen, har jeg det? Nå, men velkommen til vloggen. I dag der skal vi til fødselsdag, hvis I ikke har forstået det nu. Starter dagen godt ud. Jeg kunne ikke finde mit buskort. Der må bare være et eller andet, der må være et eller andet skytsengel, der siger, at jeg ikke skal køre med bus i dag. Fuck, jeg er idiot, mand. Nå, det kan ske. Vi står lige og venter på bussen. De sagde, at det ville tage 6 minutter, før den var her, så burde gerne kunne nå derinde. Jeg håber ikke, der er myldretrafik nu her. Nu er det selvfølgelig weekend, så det er der nok ikke. Nå, men lad os komme til fødselsdag. Kan I forresten lige min nye jakke? Jeg synes, den går meget godt til skoene. Er det taxa, mor? Taxaen kommer nu. Ja. Jubi. Det gik faktisk meget hurtigt. Hvor skal du hen? Til Bangor. Og nu kom jeg i tanke om, hvad det var, vi var i gang med at snakke om, inden at taxaen kom derhjemme. Nu her, der blev jeg selvfølgelig nødt til at tage en taxa. Men jeg så, der var mange af jer, der havde skrevet til mig sådan, Jesper, hvor er du rigtig kommet til penge, eller hvad? Fordi at jeg lige her de sidste, jeg havde både købt en ny iPhone, jeg havde købt den der drone der. Jeg har købt nogle forskellige ting og sådan noget. Og det er sådan, ja, jeg får penge for at redigere for Benjamin. Plus, at jeg får selvfølgelig penge af YouTuber for mine YouTube-kanaler. Begge to, der er den her, men det jeg får der, det der hedder AdSense, der egentlig er reklamepenge, det er altså hat og nøgler, det er sådan, det vil jeg overhovedet ikke kunne leve af, hvis jeg udelukkende kun leder mine kanaler på den måde. Selvfølgelig så er der også sponsoreret indlæg en gang imellem, som gør, at man kan leve af det, for eksempel når jeg, ja hvad fanden har jeg lavet sidst, har jeg lavet det der Toys R Us på Spørg Kasper. Det er det, der gør, at man kan leve af det, fordi jeg har ikke visningerne. Og i Danmark skal du fandme have mange visninger, før du kan leve af de lorte reklamepenge, du får der. Men ja, fuck, det var ikke det, det skulle handle om. Dronen, den har jeg ligesom købt, fordi at jeg skal noget her nu her snart, og det kommer jeg til at se. Så der har jeg ligesom pengene derfra til, at jeg kunne købe den. Og iPhone'en, det var egentlig bare, fordi jeg manglede en ny telefon, så jeg har samme sådan indkomst stort set, som jeg altid har haft, selvfølgelig lige lidt ekstra nu. Sådan, jeg sparer penge op, fordi jeg er det, der hedder freelance. Altså, jeg har ikke en fast indkomst hver måned, det har jeg så fået nu, men jeg får stadig penge ved siden af jer. Så jeg har aldrig nogensinde haft et fast arbejde mere end, det har jeg snakket om før, 3 måneder, det er det længste, jeg har arbejdet et sted. Og det var da, jeg lavede lyd på Big Brother. De nye sæsoner her, som alligevel er nogle par år gamle nu, men I ved, hvad jeg mener. Det er ikke de helt gamle, jeg lavede lyd på. Det er det længste, jeg har arbejdet. Ellers så, sådan, så jeg har bare altid levet på den måde, at når jeg fik en portion penge ind, så er det måske mere end andre for måneden. Men så får jeg så det ind, og så kan der måske gå 2 måneder, før jeg fik et job igen som lydmand. Og det har bare gjort, at det gør jeg også nu. Og så nogle gange, så går jeg måske lidt ham og bare bruger rå mange penge. Fordi at jeg ikke, det jeg normalt bruger penge på, det er sådan, det er små ting. Så når jeg endelig går ud og bruger penge på f.eks. en drone til 9.000 eller en ny telefon, så kan jeg selvfølgelig godt mærke det, men så har jeg sparet op på det. Ja, det er lidt svært at forklare, men jeg håber, I kan fatte det på, bare fatte det lidt. Fordi at
ja, min økonomi ser lidt anderledes ud end så mange andre. Den er ikke sådan helt traditionel. Nå, vi skal sætte den der fødselsdag der, det har jeg allerede sagt. Men det var egentlig bare det der hurtigt, vi ville få snakket om. Hvis I har flere spørgsmål angående, hvis det overhovedet ikke gav mening, det jeg sagde nu, og I gerne vil prøve at få fat det bare lidt mere, eller I har nogle spørgsmål til det, eller I gerne selv vil være freelance, eller I gerne selv vil prøve at leve på den måde, eller hvad fanden I nu vil, så bare skriv en kommentar, så svarer jeg på alle de kommentarer, som jeg kan dernede. Skal jeg ikke aftale det? Hallo? Hallo, det er mor. Hvad så, drengbrøv? Nu er det nogle par timer siden. Jeg er lidt rundt på gulvet. Jeg er næsten lige vågnet. Vi var til fødselsdag. Vi kom hjem fra fødselsdagen for halvanden time siden. Og jeg var simpelthen så træt. Jeg tror, det er fordi, at jeg kom alligevel først i seng klokken 2 i nat. Efter jeg havde redigeret vlog og sådan noget. Eller jeg faldt i søvn klokken 2, og jeg kom i seng klokken 1. Og så havde jeg ligget og ventet og drejet mig en time, før jeg faldt i søvn. Ja, men det er lige meget. Jeg var så mega træt. Og da vi så kørte fra fødselsdag der, så tænkte jeg sådan i stedet, fordi jeg tænkte sådan, at jeg kan godt lige tage en halv time på øjet, i stedet for lige at tage hjem med det samme. Og så lagde jeg mig lige sådan en halv time, som så jeg så halvanden i stedet for. Så jeg er lige vågnet, og på vej ned til stationen, så jeg kom til Odense, så hjem til min mor igen. Min mor, hun ser til Freja, mens jeg er her til fødselsdag og sådan noget, har været til fødselsdag og sådan noget, så det er meget rart. De hygger sig, men ja, nu vil jeg komme hjemad. Jeg er sindssygt sulten, men ja, lad os komme til Odense. Sjovt det med Pokémon Go, det er, at det var lige sådan socialt acceptabel, sådan fuldstændig, altså alle spillede bare, og det var bare det fedeste. Så blev det bare mega nederen, fordi det ikke opdaterede en skid, og der var alle de fejl, og folk snød og sådan noget. Og nu føler jeg lidt, at jeg ikke kan gå rundt og vise, at jeg spiller det. Nu er det sådan, nu er det bare ligesom alle andre spil. Men lige den periode der, hvor det var, alle kunne bare spille det, de gode gamle Pokémon-tider, de vil der nok aldrig igen. Så er vi snart hjemme. Endelig! Mit kamera det sidder fucking løst. Min morfar han kommer forbi og spiser aftensmad her i dag. Så min mor hun laver mad. Så det bliver ret lækkert. Så skal vi rigtig smorps. Hvad var det? Noget skinke tror jeg det var. Det var ikke skinke. Det var der hamburg. Vi skal smorps med svin i os. Okay. Jeg ved ikke om jeg lige vil ud og flyve med drone mor hurtigt. Det er bare ikke særlig fedt vejr. Det er virkelig... virkelig kedeligt at kigge på. Vi kom hjem nu. Jeg fik lige købt nogle monster, inden at jeg hoppede på bussen, så er jeg klar til at redigere her senere. Jeg er godt nok lidt øre i hovedhands. Prøv at lige sove den der halvanden time der. Det var så dumt, man er jo virkelig træt. Men ja, jeg vender tilbage. Nu er det mange, mange timer siden, jeg sidst lige vlogget. Min mor og far har været på besøg, og vi fik aftensmad og sådan noget. Og vi hyggede os og sådan noget. Klokken den er 13:45 nu, og jeg er ved at gemme den sidste video ud, som skal op. Jeg har ikke fået redigeret vloggen endnu. Det regner jeg med at gøre i morgen, når Freja sover til middag. Ja, for jeg skal i seng nu. Hun vågner sådan lidt over 7 nemlig. Så ja. Wow. Tiden gik lige pludselig hurtigt, og jeg bare sidder og redigerede og skulle få det færdigt og sådan noget. Så ja, jeg håber I nåede at se med, og så ses vi i morgen. Der er ikke så meget på programmet. Jeg håber på, at jeg kunne komme ud og flyve med dronen i morgen. Det er lidt bedre vejr. Det giver mening, og så skal jeg fikse den her, den er fucking løs. Nå, men vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Husk, hvis I havde nogle spørgsmål angående det, jeg snakker om tidligere, så bare skriv det dernede, så svarer jeg på det, jeg kan. Og det, jeg har lyst til at svare på. Yes. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.